Og VS Gamer. Og velkommen til en opdatering. Ja, vi var meget inaktive i den sidste, halve år eller sådan noget. Der har vi ikke lavet så meget. Og så i dag gik vi tilbage til vores kanal, og så havde vi lige pludselig ret mange views. Lige pludselig havde vi været subscribers, det var bare sådan, men så 5 subscribers har vi fået eller sådan. Ja. Det er vi rigtig glade for. Det er vi rigtig glade for, og vi er blevet partnere. Ja, vi er blevet partner. Ja. Rigtig fedt. Og der kommer Just Cause 2 Let's Play Hitman Absolution på Pursuit Hardness, eller hvad man kalder det, Difficulty. Ja. Og hvad kommer der mere? Altså, jeg får jeg køber en ny computer til om en måned eller sådan noget. Måske lidt under en måned. Og når jeg får det, så jeg spiller meget StarCraft i min fritid. Og så det kan godt være, der kommer noget StarCraft ud, hvis I kender det. Ellers så tjek det ud, det er fedt. Ja, og vi er i gang med at uploade en Mario Portal video. Det kommer der måske noget mere på vores Let's Play Random. Så. Ja. Og mere World of Tanks, det kommer der masser af. For det. World of Tanks, det er det, I helst vil se. Ja, og ja, vi kan lave custom thumbnails, så det kommer der på den her video. Der kommer så meget custom thumbnails. Den er og så var der, hvad hedder det? Hvad var det, jeg var lidt klar over, hvad jeg skulle sige? Hvad var det? Ja, hvad var det? Hvad var det? I hvert fald, vi begynder at lave video igen. Ja, vi begynder at lave video igen. Ja. Og vi vil, når vi er sammen, så vil vi nok poste en video. Mindst. Ja. Så det, vi vil ikke sige et eller andet fast. Nej. Men i hvert fald. Kommer måske også noget Minecraft, hvor vi spiller online og alt sådan noget. Ja, sådan noget sammen. Ja. Og by the way, eller når vi taler om solen, eller alt det der, ikke? Så har jeg startet en Minecraft-server. Så den kommer i... Hvis I godt vil spille op med os, så vil vi måske lave et eller andet sådan et live. Nej, ja, sådan en livestream, hvor I kan komme med og join os. Vi kan ikke beskrive, hvor glade vi er. Vi er rigtig glade for jer. Vi er rigtig glade. Vi love you. Nej. Den venter vi lige med. Ja. Jeg tror, det var alt for update-videoen. Og så ses vi i den næste slags et eller andet. Wow. På VS Gameplay. Stay tuned.